30 sekunder fra starter Torben Bundesen. Han vender det rundt til et 15 sekunder skilt. Og de røde lamper, når de slukker, så kører vi motorløb 10 omgang. Og Kasper laver den der mega start, han drømte om. I don't tell you.
fra at slippe ind for måske se, sker der et eller andet? Ja, og ligesom at vise, jeg er her altså, Kasper. Det er den største mulighed for at få en ændring i løbet, det er, at jeg kigger altså mere ned til værste fald. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Og så her der er bare vi træt. Ja, lige præcis. Og der var altså helt en tøb, der skulle klaskes nogen steder.